I starten af maj blev der fanget en grønlandshval nord for Ilulissat. Statens Naturhistoriske Museum i København meldte sig som køber af skelet, barter og hjerte. I sidste uge, torsdag den 6. maj, blev hvalen derfor pakket i en 40-fods container og udskibet fra kajen i Ilulissat. Arbejdet omfattede blandt andet at skære barterne op, så de kunne bæres ind i containeren. Udstillingschefen fra museet, Hanne Strauer, var til stede for at tilse, at alting gik rigtigt for sig. Hej. Jeg synes jo som museumsperson, at det er en kæmpe chance at tage vare på et skelet fra sådan en hval, at det ikke bare kommer i havet igen, som jo er det mest normale. Så jeg synes, at vi skulle gøre en indsats for at bjerge et af skeletterne. Vi har et skelet, som ikke er helt komplet, og som er fra 1830'erne, tror jeg. Grønlandshvaler er virkelig specielle. Der er mange andre hvaler, man kan komme nemmere til. Kaskelothvaler, de strander jo jævnligt på den jyske vestkyst, så dem kan vi godt få. Vi har også vågehvalskelet, og vi har finhvalskelet. Men at få et grønlandshvalskelet var en stor chance, så vi synes, at vi skulle gøre en indsats for at få det. Det er interessant, også af videnskabelige grunde, at ligesom kunne have serier, have forskellige arter fra forskellige tidspunkter og forskellige geografiske områder. Så det er noget, man gør med, kan man sige, alle de arter, man arbejder med på et museum. Der er 2 hovedformål med at have skelet. Dels så er det videnskabelige, at kunne have det og kunne måle på det og bruge det til studier i al fremtid. Alle de ting, vi har på museet er jo en eller anden form for en bank af information. Der ligger viden gemt i de her ting, som vi ved ikke præcis, hvilken viden det er, vi har brug for om 10 år eller 25 år, men de rummer den viden. Og så er det selvfølgelig udstillingsformål. Statens Naturhistoriske Museum, som består af det gamle zoologiske museum og botaniske museum og geologisk museum, de regner med i løbet af de næste 5 år at skabe et helt nyt museum. Det bliver placeret inde i Botanisk Have. Og der vil det her være, kan man sige, det vil kunne blive en af hovedattraktionerne i en kommende hvalsag. Det er rart. Det er rart at se kraniet inde.